Havet, det dækker over 2/3 af jordens overflade og rummer en meget stor biodiversitet. I dette kapitel skal vi se nærmere på 3 havrelaterede spørgsmål omkring biodiversitet. Standsningen af overfiskeri, beskyttelsen af koralrevene og etableringen af fredede havområder i internationalt farvand. Man har fisket i havet siden oldtiden, og naturen har altid kunnet genskabe, hvad fiskerne tog fra havet. Befolkningsvækst, flere fiskere og mere effektive fangstteknikker har imidlertid betydet en voldsom ændring af denne situation. I dag er overfiskning den største enkelttrussel mod dyrelivet og biodiversiteten i havet. Selvom der er flere og bedre udstyrede fiskebåde, der forsøger at fange fisk, er den globale fangst ikke steget siden 1990'erne. Af den simple grund, at der ikke er flere fisk at fange. I dag er 3/4 af verdenshavene fuldt udnyttet eller overfisket. Hvis vi ønsker at blive ved med at spise fisk i fremtiden, er vi nødt til at gøre fangstteknikkerne mere bæredygtige. Bæredygtigt fiskeri tilsigter at fange fisk i et omfang, som lader fiskebestandene være stabile over tid. I mange lande er fiskekvoterne politisk fastlagt. Fiskeindustrien og videnskabsfolkene er som regel uenige om, hvor mange fisk, der kan fanges hvert år. Meget store fiskekvoter, som ikke tager højde for de naturlige udviklingsprocesser, er meget risikable, for en dag er der måske slet ikke flere fisk tilbage. Fordi det bliver sværere og sværere at leve af at fiske, er der nogle lande, der giver fiskerne subsidier eller skattelettelser. Det fører til, at endnu flere fiskerbåde og erhvervsforetagender, der knap nok kan overleve. Overkapaciteten er ikke kun et problem for fiskebestandene, men også for fiskerne selv. De er nødt til at konkurrere så voldsomt med hinanden, at det til sidst bliver næsten umuligt for dem at få det til at løbe rundt. Men fiskerne er jo nødt til at have noget at leve af. Spørgsmålet er derfor, bør man afskaffe de subsidier og incitamenter, der fører til overfiskning? Koralrev er blandt de mest varierede økosystemer i verden. De dækker kun 0,1% af verdenshavet, men de rummer 1/4 af alle maritime arter. Deriblandt fisk, skildpadder, svampe og andre havorganismer. De er mest almindelige på lavt vand i tropiske farvande. Koralrev har stor værdi for turisme, fiskeri og kystværn. Men koral er meget skrøbelige. De er truet af ulovlig fiskeri, overudnyttelse og forurening fra byer og landbrug. Ifølge forskerne er over 1/3 af verdens koralrev allerede blevet ødelagt eller alvorligt beskadiget. De fleste koralrev er lokaliseret i tropiske farvande, hvor udviklingslandene ikke altid har ressourcer til at investere i revbeskyttelse. Eftersom koralrevene bidrager til den globale biodiversitet, er det spørgsmålet, hvem der skal betale for beskyttelsen af dem. Kun de lande med rev? Alle lande? Eller kun de industrialiserede lande? Fredede havområder er en slags naturreservater i havet. Et af de internationale biodiversity targets er at øge disse fredede havområder til at dække 10% af oceanerne i 2020. De fleste fredede havområder ligger i kystnære havområder, og det er der en god grund til. De kystnære farvande hører nemlig under nationalstaterne. Uden for 200 sømil fra kysten kan ingen nation gennemtvinge sin egne love. Fredede havområder i internationalt farvand kan kun etableres gennem en global international indsats.
FN's havretskonvention dækker internationalt farvand, men rummer ingen bestemmelser om beskyttelse af biodiversitet. Fredningen af havområder i internationalt farvand vil være meget vanskeligt uden en ny international aftale. Spørgsmålet er således, skal der indgås en ny international aftale om fredede havområder i internationalt farvand?